Okay.
Amen.
Og en spiller yderligere, som har været skadet i lang tid, så jeg gemmer sig, Carsten Stensi. Kom ind, han. Så har vi også en anfører fra Odense. Det står her et A ved Jakob Hov. Vil du lige komme her frem til Jesper Sørensen fra det her bil og lige kan afrække en lille ting til støvhylden. Hjertelig tillykke til Odense Hawks. Og igen næste år blev det lidt sværere at få en sølvmedalje af Vejle med. Den sidste runde i vores showprogram, showkamp i kørestolsbasket. Rød mod blå stue. Og det er klar at sætte ud til. Vi skal lige have en frivillig hand til dommerbordet. Hvad er det, der er hen i?
Come on!
Wir haben
guldmedaljerne. Vi skal med i Viborg. Gør klar lige i hjørnet, så vi får lidt klart på, når vi kører op. Og jeg har TV på, så jeg vil ikke lige top. Kan du køre bagerst? Og så vil jeg godt lige bede folk om at samle vores hænder på banen. Så I kan være med til at hylde og fuldvinder. Skal vi lige have de sidste 2 minutter af valgkampen. Jeg kan se Tobias Stahlendorf fra Vejlerunding, der vil skøre alt for at få mandater til Rød Stue. Morten Lindholt.